Jeg er startet. Okay, er I klare? Det er et kvæd. Og hør nu efter godt, for det er et kvæd af et islandsk digter. Jeg er en poet i aften. I morgen bliver jeg bjørn, i aften er jeg poet. Her kommer et kvæd. Et kongedømme for en hest. En hund, en ven, så er livet bedst. Livet? Ja, livet. Livet er stort. Skål, kold skål, snaps og hej. Løft dig min sjæl, løft dig min hånd. Hvil dig min krop, nær dig min ånd. Livet er stort. Det vil Thomas have sagt og gjort. Nej! Ej, klappe.